Nej, det får nu det fjerne. Er du ansat ved tullet? I fortsætter bare, ikke? Jeg går bare lige lidt tættere på her. Der er jo folk, og så er der ledere. Nej, jeg bliver bestemt. Prøv lige at få noget af det der nede væk. Der er 1.500 kroner i dem der, mand. Hvorfor skal du aldrig lave noget, Gennem? Har du fået hold i ryggen, Gennem? Ja, det har været adopteret. Jeg ved ikke lige, hvad det bliver til. Bare vent, når vi ser det på. Det er jo du, du skulle til fest. Så er du kommet i arbejdslejr. Og værsgo gå. Ja, godt nok. Det bliver også rimelig godt ind i. Godt, og I står med ryggen til deromme, ikke? Okay, ja, lad os lige prøve, og vi kører en gang til. Værsgo. Ja, lidt hurtigere reaktion. Lidt hurtigt. Ja. Skal jeg slå dig rigtigt? Ja, og vi prøver en gang til. Bang, ja. En gang til, Sander. Bang. Ja, skide godt. Okay, men kan du så, når du har slået ham, kan du så tage armen tilbage? Ja. Så du laver sådan en her? Ja, hurtigt. Ja. Okay, og værsgo. Ja, skide godt. Værsgo. Og værsgo. Værsgo, Kenneth. Ja, godt. Du kan bare stoppe der. Ja, det virker godt med den der palle. Steven står på filmen og siger, Ja, du må også godt parere den nu. Og ja. Ja, vi skal lige have hjertet længere ud. Væk, hvis det var rol. Vi har ikke betalt product placement. Nej, hvor siger. Godt, vi kører lige en gang til. Vi tager den en gang til. Ja. George Clooney. Det var aldrig du skal bare tage fra dig. Derovre i stedet for der. Og værsgo. Ja, værsgo. du får ikke de der lydeffekter, de er med. Jamen, tror du, tror du, det knækker næste gang, den gør det? Ja, det gør det. Så lad os bruge det, ikke, hvis det knækker. Nu står jeg bare til. Okay, og værsgo. Ja, godt. Ja, bare stop. Okay, så... Lav nogle reaktion. Ja, du bliver også lige forskrækket, ikke, og så sparker. Okay, og værsgo. Ja. Jeg var stop der. Ja, det er faktisk meget godt. Take one igen. Lad os lige tage et skud af, at du... Ja. Det er faktisk ikke så godt. Han er allerede rød på tungen, så det er skide Kan vi lave et eller andet med, at... Skal jeg spytte Bacardi Breezer ud? Okay, og værsgo. Og væk med ham. Ja. Ja, bang, og værsgo. Ja, og så tror jeg, at Dian, du skal blive... Alright. Og værsgo. Jeg slår ham rigtigt. Jeg fik lige... Bare pas på, at du ikke rammer ham, ikke? Ja, det gør jeg ikke, den her. Okay. Og... værsgo. Ja, det ser meget godt ud. Det ser faktisk meget godt ud. Alright. Og værsgo. Ja, godt. Men vi skal nok have, at du på en eller anden måde... Og værsgo. Ja, suveræn, mand. Ja. Fedt, mand. Hollywood, here we come. Og nu? Ja, okay, der fik godt nok din hånd med. Det gik også helt hånd igen. Jeg havde ikke regnet med, at den var så blød. Jeg gør det lidt mindre hårdt. Ja, gør det. Hvor sætter du den hen? Her eller sådan noget? Ja, jeg sætter den der. Okay. Nu?
Ja, fint. Godt, er vi klar? Ja. Og 3, 2, 1, nu! Ja, bare stop der. Okay, hvis du lige rykker lidt ud. Du bliver bare, hvor du er. Okay, og... Han får altid de gode Så husk lige det der med, at I lige går et ikke lige skridt. ind foran der, værsgo, skal I et skridt frem, så tænder du dem. Der skal jo bevægelse i. Imens, ikke? Det skal jeg bare finde. Er du klar, Dion, er du klar? Ja. Perfekt. Og værsgo, gå. Tænder. Ja, I lige der. Ja, bare bliv ved med at gå. Ja, hovedet ned. Og gå lidt tættere på, Bobby med kameraet. Lidt tættere på. Ja, skide godt, skide godt. Tættere på endnu, tættere på endnu. Ja, lige snart det bliver lunken, så lægger du den ned.